Ja, vi er jo en alsidig kampsportsklub på Christianshavn, og vi træner brasiliansk jiu-jitsu, både for børn og voksne. Vi har også noget thai-boksning og noget MMA. På alle holdene, der har vi mulighed for at stille op til konkurrence, vi træner op til konkurrence. Men det er ikke, det er ikke noget, vi presser på med. Det er noget, som man skal have lyst til. Vi træner op til DGI's kampidrætsfestival, og vi har nogle mål med det. En af vores mål det er, at vi får vores nyuddannede instruktører til at udvikle deres færdigheder ved at træne holdet op til at kunne både vise frem, hvad det er, de kan, men også at kunne engagere nye børn til workshoppen efter. Det er jo fedt at sætte et fælles mål sådan en dag, hvor det er, at vi tager ud i en samlet flok og ligesom får lov til at vise frem det, som vi går og laver heroppe i klubben.